Så er vi nået til det sidste spørgsmål. Det handler om en veninde. Der er en mor, der skriver ind her, at en af mine veninder har i frustration over samvær med sin eks lagt et Facebook-opslag op, hvor eksen ikke omtales i særlig pæne vendinger. Men det er jo kun hendes egen version, og ikke hans. Mange kommenterer sig vredt om den her eks, og bølgerne går højt. Jeg sidder tilbage og tænker, hvorfor smider man så mange detaljer op offentligt? Er der ingen, der tænker på barnet, som en dag også får Facebook og kan læse det hele? Eller er det måske meget normalt at svine sin eks til på nettet? Nej. Hvad siger I til det? Hvad siger du, Simone? Jeg synes, det er super dårlig stil. Jeg kan slet ikke forstå, at... For det kan godt være, at hun er frustreret, og det er helt okay, at hun er det. Det er jo slet ikke det. Men at man sidder og sviner den anden til, det synes jeg sgu egentlig bare, det, altså, det kommer tilbage igen. Jeg synes, det viser noget om personen i stedet for, at man sidder og sviner. Altså. Jeg kan godt forstå det. Altså, det vil være, men det er lidt ligesom at skulle sidde her. Prøv, hvis du skal prutte, så prøv at holde den inde, og så vent til du er alene. Altså, barnet om 10 år, når de er på Facebook, hvis man overhovedet kan scrolle så langt tilbage, det ved jeg ikke. Men det er mere det her med, det gør man sgu ikke. Nej. Altså, vi kan være enige om, at mænd og også kvinder, de kan fandme dumme sig, og man kan være bitter og sur. Don't put it on the internet. Altså, det er fandme dårligt. Ja, det siger bare mere om en selv. Det synes jeg virkelig. Ja. Og så giver man også lov til, at han laver nogle knep, som fandme heller ikke er i orden. Nej. Ja, det kommer tilbage den anden vej. Så. Ja, ja. Hvad siger du til det, Anne? Jamen, jeg synes, det er skrækkeligt. Og jeg siger, hvis der er en ting, man skal gøre, så er det at tale pænt om sin eks. Lige meget, hvad der er sket. Fordi det kommer tilbage. Mm. Og også, så hun kunne godt sige til hendes veninde, at veninderne sidder jo faktisk også og bliver lidt utryg, hvis hun kan finde på at svine ham til. Kan hun så også finde på at svine dem til, hvis hun bliver sur på dem. Mm. Så, og det er jo fordi, at hun er ked af det, at hun har behov for at svine ham til. Ja, for jeg skulle til at spørge, hvad er det der, altså, hvis vi alle sammen kan blive enige om, at det er dårlig stil, og man ikke bør gøre det. Mm. Hvad er det så, der kan få en kvinde til at gøre det her? Jamen, det handler alt sammen om følelser, ikke? Sårede følelser især. Og det er jo nærmest udpændt sin egen... sit eget såret hjerte og blev nødt til at tale dårligt om andre, lige meget hvad der er sket. Mm. Så derfor så vil jeg som veninde lige sige til en, lad være med det. Ja, en ting er, at man har brug for at komme ud med det, men man har også brug for, at andre siger, ej, det kan jeg godt se, hold kæft for en røvhul, ej, hvor er det synd for dig. Og, altså, man har brug for den der sådan opbakning i, at andre også kan se det. Men bare ikke fra hele Facebook. Mm. Altså, men jo, det har man, og selvfølgelig kan vi kan jo alle sammen være dumt svin indimellem. Ja. Det er jo slet ikke det. Og det kan være rart lige at få den der fra veninderne. Ja, du er fandme ret, og det er slet ikke det. Men på Facebook, det synes jeg, det er lige... Men har I nogensinde skrevet et opslag på Facebook, hvor nogen efterfølgende har skrevet til jer og sagt, eller på Instagram eller noget andet, at der blev I sgu lidt for detaljeret, eller det var lidt for meget information? Nej, overhovedet ikke. Jeg tror, folk lige slupper det i sig. Der sidder der helt sikkert, at nogen spiser ikke popcorn, mens de læser den der tråd der med, hvordan han bliver svin til. Ja. Men man har tænkt der om andre, Johanne. Det har man nemlig, fordi jeg har da også prøvet nogle gange på Facebook at læse opslag fra folk, hvor jeg tænker, wow, det blev rimelig personligt og meget privat. Ja. Og hvad, altså, sidder man så netop bare og læser det og spiser popcorn? Det er der helt sikkert nogen, der gør. De synes, det er super underholdning. Nogen. Ja. Opdatere. Men så ingen af jer har nogensinde prøvet at skrive et opslag, hvor nogle af os rigtig tætte skrev til at få lige det fjernet? Nej. Altså, hvor I så har fjernet? Nej, der er aldrig noget, I har... Altså, måske, men så har man ikke trykket udgiv. Altså, jeg kan godt se det rare i at skrive det. Mm. Men nej. Åh, man kunne lige forestille sig, at jamen, han vil læse det. Og vi kan være enige om, at der kan være mange gode grunde til at skrive det. Og man kan næsten også sige, at der måske... grunde nok til at lave et opslag, men stadig, hun burde måske bare... Jamen, man kan jo vente den om, ikke? Og fordi hvis det var mig, der sad og blev svine sådan til, og mine børns far, altså, det er jo meget ensport kommunikation, det her, det er jo hans version, og selvfølgelig er han berettiget til hans oplevelse af det, det er slet ikke det, men jeg ville da være super ked af det. Jo, men hvis det var min børns far, der sad og gjorde sådan noget mod mig, altså, så ville det jo være hans oplevelse af, hvordan jeg er, og det kan helt sikkert være, det er rigtigt, at han oplever mig sådan, men jeg vil være rigtig ked. Men hvordan er det? Altså, I to, Simone og Johanne, I har jo blogs. Ja. Og I har også begge to været igennem skilsmisser, eller hvor I er gået fra børnenes far. Ja. Har I nogensinde stået i en situation, hvor I tænkte, ej, nu har jeg lyst til at udgive et indlæg, hvor jeg bare
sviner ham til. Altså, det, sådan har jeg aldrig... Eller... 1, 2, 3. Nej! jo, altså, det er jo slet ikke... Du overvejede det. Nej, men jeg synes jo, man kommer i nogle situationer, hvor man, altså, man kan fandme være presset. Det er jo slet ikke det. Men jeg, har ikke, jeg synes ikke, jeg har gjort det i hvert fald, hvor jeg har svinet ham til. Man har åbnet lidt op, fordi man jo netop har en blog, så man har prøvet lidt at åbne op. Hvad sker der, når en familie går fra hinanden, og hvordan oplever vi det? Og noget kan være enormt betændt, og det er også værd at fortælle om, at det ikke... At det har vi også oplevet, at det har været rigtig svært at samarbejde i starten. Men det bliver på sådan et niveau. Det bliver jo ikke, han gjorde sådan og sådan og sådan. Og nej, det er det. Altså. Og man har måske lyst, man har lyst og behov for at fortælle omverdenen, hvad man gennemgår. Men måske skulle man så prøve at gøre det på en måde, hvor man ikke, altså måske en lidt mere diplomatisk måde, ikke? Ja. Er det det, vi er ude i? Mm. Ja. Så hvis vi skal give hende et råd, så er det, at skal hun sige til sin veninde, at hun skal stoppe med det her? Kan man også godt tillade sig det? Det tror jeg rigtig godt, ja. Fordi ellers så stopper hun ikke at reflektere. Hvis hun kun får alle de der rygklap, ej, hvor han lyder som en dum svin, så fortsætter hun jo. Ikke? Men hvis der er en, der siger, ved du hvad, jeg synes faktisk, at det er pinligt på din vej, fordi du er egentlig en sød pige, og det kan man ikke se. Så vil lige gøre det, hvis jeres veninde skriver sådan et opslag, vil lige tage røret og så sige, få det fjernet? Ja. Lige tur det? Altså, ja. Er det ikke en... Og det kan man godt tillade sig. En god veninde hjælper. Så er man faktisk en god veninde, hvis man gør det. Mm. Jeg synes, det er rigtig fint at sige, at det er faktisk pinligt for dig. Og så luft ud over for mig i stedet for. Brug mig i stedet for. Ja, lige for den med, at så kan du bruge mig i stedet. Ja. Mm. Det bliver det råd, vi sender afsted.